Ej, vi har lige opdaget, at vi ikke har noget mælk. Jule, hun er over hende mellem hende. Men Freddy, han har lige faldet om. Han er død. Hvordan den er silly. Ej, jeg gasser. Bare roligt, han er ikke død. Han er helt okay. Kan I se? Kom det nærmere. Kan I se den tråd der? Godt, den tråd, ikke godt? Det er det, der gør den stærk, tror jeg. Freddy, kom herind og spise serierne. Freddy, jeg fandt ud af, hvad der gør den stærk. Hvad? Tråden indeni. Hvad? Der er sådan en tråd indeni, kan du se den? Ja. Det er det, der er sagt. Så skal jeg vist hjælpe med. Vi fik hentet mælk. Og Maluma folder for at spise det hele. Jeg giver op nu. Han har givet op, så han må få mælk. Hvis hun lige så, hvad sagde hun er? Så hun sej. Ej, fuck. Ikke bande, Freddy. Chile, det er ikke lige mig. Jeg har slet ikke spist nogen. Jeg gør det for jer. Må jeg godt lige holde pause? Nej. Okay, vi kan se tilbage i næste. Nej, tak. Hej.